Ordet til Amira Petit, som vil holde årets studentadmissionsdag. Jeg blev bedt om at holde den her tale af Per, og jeg skulle holde den på vegne af studenterne. Og det synes jeg egentlig lød som lidt af en umulig opgave i starten, for jeg kunne ikke lige se, hvordan jeg skulle vide, hvad alle de her studenter ville sige, hvis de stod i min situation. Men jeg tænkte lidt over det, og kom der frem til, at vi har stået i samme båd i 3 år. Og nogle af os har måske været lidt mere nørdet end andre, og andre har måske brugt lidt for mange weekender nede på Alpen i forhold til, hvad de burde. Men vores fælles mål har der været hun, og den har vi jo endelig opnået. Så det er dejligt. Det skyldes mange forskellige ting, at vi er nået hertil, og der er nok mange, der har fået støtte fra forskellige steder. Men vi har alle sammen fået støtte fra skolen og de lærere, der arbejder her. Så jeg håber, at jeg taler for alles vegne, når jeg siger tak for 3 rigtig fantastiske år. Tak til lærerne, ledelsen, det øvrige personale og selvfølgelig kantinedamerne. Fordi hvad vil AGS være uden AGS Special? Det er fælles for os alle sammen med Horne, at vi både har haft medgang og modgang, mens vi har gået her. Og på en god dag som skolens fødselsdag har vi nok især mærket modgangen. Fordi skolens fødselsdag ville bare ikke være skolens fødselsdag, hvis man kunne slippe helt skændt igennem med sit alkohol i behold. Så hvert år har vi da prøvet at komme rundt om det skovløb med alkohol, og hvert år har Else stået klar til at tage det meste af det. Men hvis trods af det, så har vi da måske nok haft det meget godt alligevel. Så vil jeg også snakke lidt om Per, der kom til, og egentlig også lige nævne hans stunt, men det lykkedes ham lige at tage en lund som en tale der, hvor han ville komme op og toppes med nogle elever til en morgensamling, og så skal det siges, at han endte på skadestuen. Det glemte han da vist lige at fortælle, at jeg fik 2 sten. Men det med at tage kampen op, det gør vi jo også årligt som studenter nede til Romatchen, hvor vi kæmper mod SSS. Og det har vi da også haft nogle sjove tider med. Og jeg håber, at de kommende studenter de får det lige så sjovt, som vi har haft det. Og at de måske oplever mere end den ene sejr, vi kun nåede at opleve. Listen over de gode episoder, vi har haft, den er rigtig lang. Og jeg kunne nok blive ved meget længe. Men i stedet vil jeg nøjes med at sige, at jeg vil kigge tilbage på de 3 år med et smil. Og jeg håber da også, eller jeg ved, at de fleste også vil gøre det samme. På trods af de sidste måneds mareridt med at få den her hue og eksamener og så videre. Men jeg tror, som det også er blevet nævnt i dag, at vi alle vil savne hverdagen. Måske ikke lige de afleveringer og de lektier, men nok sammenholdet og kammeraterne og dem, vi kommer til at holde af. Efter de her par uger med druk, som der også skal til, så står fremtiden jo på døren. Og uanset om det næste skridt det er universitetet eller et sabbatår eller noget tredje, så vil jeg da sige tak for 3 gode år og ønske alt held i fremtiden.